Og så er det Claus med Signe. Claus, vi kan gøre sådan, at jeg kan sur. Er min tømme med? Lad være. Signe! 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 Det er godt nok, at han kan huske det. Det er godt nok, at han kan huske det. Op ad, det ved du godt. Det nej, nej. Man kan lige se ham der. Både sådan derovre. Gør det. Ja, okay, det synger. Jeg er en guitar. Fordi man kan bare synge det, man kan bare synge til dem. Så du siger, jeg skal begynde at synge nu? Nej. Sang du så til hende? Nej, det gider sgu da ikke. Men jeg er ved at få julehjælp. Diana har bedt mig om det. Diana? Diana, Diana. Nå. Hvad tænker jeg? Og Carina har bedt mig om det, og en anden julehjælp har bedt mig om det. Om jeg tænkte,